Lad os indrømme det. Næsten alle har prøvet at glemme en opgave før og har fået en dårlig karakter. Men hvordan er det så, at du forvandler dit 02 til 12? Hej alle sammen, og velkommen til vores julespecial, hvor vi giver en lille gave op til højtiden. I denne video vil vi foreslå forskellige hjemmesider, der kan gøre dit studie mere produktivt og lærerigt. Følg med i den her video for at se, hvordan du kan være med til at sikre dig dit 12-tal. Brug Notion til at få noget motion. Okay, så den første hjemmeside, vi gerne vil fortælle jer om, det er Notion, som Camilla har nævnt. Det er en hjemmeside, der kan samle alle dine noter og alt, du skal lave for de forskellige fag i én side. Nu vil jeg vise jer, hvordan man bruger denne hjemmeside. Så Notion er egentlig en produktivitetshjemmeside, hvor man kan skrive noter, og man kan skabe et overblik over ens studieliv. Jeg har fx valgt en skabelon, der allerede eksisterer her, men man kan også lave sin egen, hvis man hellere vil det. I den her skabelon kan man fx have et skema, hvor man kan skrive ned, hvad for nogle klasser man har, og hvornår man har dem. Man kan samle alle sine klasser her og lave en side til hver, hvor man kan samle alle sine noter. Man kan skrive noter løbende, og man kan lave en to-do-liste for, hvad man mangler at lave til hver klasse. Vi har også en to-do-liste hernede, og vi har også en deadlines-liste, hvor man kan fx skrive, hvad for nogle officielle opgaver man har for, til hvilke klasser og til hvornår. Så kan man også skrive, hvor stor en prioritet opgaven er, så man kan sørge for, hvad det er, man skal lave først. Det gode ved Notion er, at man kan personligt gøre alt selv, og man kan styre, hvad det er, man vil have på hver side. Man kan tilføje sine egne billeder og tilføje, hvilke ikoner man har lyst til. Alt det her kan gøre, så det hele føles mere personligt, og man får mere motivation til at bruge sin side. Det er egentlig ikke et nyt koncept, men det er en blanding af en masse sider, som folk nok bruger i forvejen, f.eks. Word og OneNote. Men her har man så samlet det hele på en side. Det er super smart, og det kan sørge for, at man aldrig glemmer en opgave igen. Så ja, det er Notion. Så vores næste hjemmeside, som hedder Khan Academy, er en kæmpe lifesaver, hvis man gerne vil lære noget mere. Hjemmesiden tilbyder flere kurser efter hvilke fag man gerne vil blive klogere på, hvor den så lærer dig igennem videoer og opgaver, man skal løse. Det, der er også ret fedt med Khan Academy, er, at det kigger på ens progress og viser blandt andet, hvilke emner du godt forstår, og hvilke andre emner du godt arbejde lidt mere på, så den sørger for, at du lærer alt materiale. Det, som vi også synes er særligt fedt ved Khan Academy, er, at de har lavet oplevelsen af at lære noget nyt meget mere spilagtigt ved, at man kan level up og optjene badges. Vi kan gøre det her med, at vi kan lære noget nyt meget mere federe. Kender du ikke, når du skal læse op til eksamen, og du bare har alt for mange lange noter? Så hvis du kender det, så var sidste hjemmeside noget for dig. Den sidste hjemmeside hedder Note. Med den her hjemmeside kan du sige farvel til Quizlet og alle de andre hjemmesider. Med den her hjemmeside kan du samle alle dine lange noter og lave dem om til flashcard mega hurtigt. Du kan bruge den lige op til din eksamen, eller til f.eks. hvis du skal hjælpe til dine opgaver. Så inde på Note, når vi først kommer ind, så får vi ligesom vores oversigt. Her har vi så også en oversigt over vores ting, vi tidligere har brugt, vores noter og vores flashcards, som vi er i gang med, eller som vi har senest brugt. Herunder kan man så også lave sine egne flashcards og noter her, med sine egne noter og så videre, så man kan gemme det til senere. Man kan også gå ind på klassedelen, hvor det er, at man kan tilføje sine venner eller lærere, og så kan man samle tingene sammen. Herefter kan vi gå ind på Explore, hvor det er, at man kan se alle mulige forskellige emner, som passer til en og det, man gerne vil studere. For eksempel kan man gå ind på kemi. Herinde kan vi se forskellige emner, som ofte bliver brugt, og der kan så være en masse forskellige flashcards, som er blevet lavet af andre, eller noter. Alle mulige noter, som alle har lavet og bare lagt op, og så kan man ligesom rate det for at se, hvad man synes bedst kan lide osv. Herefter kan vi så også gå ind på exams for eksempel, hvor det er, man kan gå ind og kigge på forskellige ting, som man ligesom kan teste sig selv og øve tingene. Vi så går herind. Så skal vi vælge for eksempel kemi. Der er mange andre måder, der er mange andre ting at vælge mellem os. Så kan vi gå ind, så skal vi starte det. Så har den ligesom lavet en practice exam til dig, hvor du ligesom går igennem forskellige spørgsmål af sværhedsgrad og så videre. Og så kan du svare på dem, og så kan du ligesom se, hvordan du klarer dig. Og det kan man så øve inden for forskellige emner og så videre.
Tusind tak for at se med. Vi håber, de hjemmesider, vi har foreslået, vi kunne give jer et større overblik over jeres opgaver og få jer til at lære endnu mere. De har hjulpet os utrolig meget, hvilket derfor vi gerne vil foreslå dem til jer. Tak for at se med. Ha' en god jul og et godt nytår.